Hej, velkommen til den her video. Hold da lidt lag. Ja, så jeg har lige været over og købt en jakke og sko. Så jeg prøver lige at få det her. Men jeg kan ikke finde ud af at gøre det her. Altså sådan. Skal jeg købe noget pis. Og det er mega irriterende. Jamen altså. That is what it is. It is what it is. What it is. What it is. Det er jo hvad det er. Nej, ikke der. Prøv. Altså, jeg kan godt lide. Den her. Men. Se. Så jeg trykker her. Create, upload video. Jeg vil freaking gerne have den til at kunne gøre altså upload den der. Så kan noget. Men kommer man ikke til det? Publish. Nej. Okay, jeg prøver lige igen. Her. Jeg burde gøre det hurtigt nok. Nej. Yes. Okay, så trykker jeg bare delete video.